april. Strandvejen. En ung herre til hest. O april, en dejlig måned. En champagne måned er du. Gennem sne og vinterkulde, du fremsprudler liv og varme. Sommersol og vinterhavl. Marken grøn og dog lidt sne. Mig i sind og skin, du ligner. Som en dråbe ligner dråben. Ungdomsglad, jeg synger armen. Om hver buttet dejlig pige. Trykker kys på barm og læbe. Sværmer nu hos Pleisch og Meni. Siger vittighed, per diable. Andre tider regn og tåge. Slemme breve uden penge. Kreditorer slå på døren. Det er nu en havlby. Solen skinner. Bort med griller. Du, april. Min egen måned. En champagne måned er du. Han jager afsted. Elskeren under træet. Højt på grenen fuglen gynger. Hør dog, hvor smukt den synger. Kvidrer lystigt, hvad den ved. Synger om min kærlighed. Nævner over tusind gange hendes navn i sine sange. Hjertet finder atter ro. Til jeg ved, hun er mig tro. Fuglen. Vinterkulden mig bortskærmet. Bryllup er der nu i hjemmet. Bruden var din hjertens kær. Du forstår ej sangen her. Elskeren. Budskab den fra hende bringer. O, så saligt, sødt det klinger. Mig hun ser på tankens drøm, og i hendes bedste drøm. Fuglen. Brud og brudgom sad nu sammen. Der var lystighed og gammel. Smukt om troskab blev der talt. Men ak, dig ej talen galt. Elskeren. Gud, til dig jeg tak vil sende. Fader, ja, du gav mig hende. Hun min første kærlighed, min i tid og evighed. Lille fugl, løft glad din vinge, hilsen du til hende bringe. Du om troskab synge må, også hun vil dig forstå. Kor af de kørende. Med gråd i øje, med smil på kind, i elskovs drømme i sind og skin, hvor ligner du, o pige lille april. Se håbet med din blomsterkrans. Dit hele liv er kun en dans. Hvad fandt du i dit skråd og smil, april? For laurbærkransen på sin grav, så mange helt sit liv hengav. Måske han løb på dødens pil, april. Fortuna med sit hersker blik, og Britens tro i politik, hvor ligne i og eders smil, april. Den hele jord, det hele liv, med kærlighed, med sorg og kiv, er med sin stræben kramp og smil, april. Vandringsmanden. Nej, frihed synger du, april, med nyfødt grønt og sommersmil. Stolt svulmer frem hver å, hver bæk. Alt grønnes her den brune hæk,
og sneen smelter bort på vang, mens fuglen synger frihedssang. En lille fugl på grenen. Hen over sø og salten vand, jeg kommer fra et fremmed land. Nær Polens grænse landet lå, i byen jeg en galje så. Der var så mange navne på, men heltenavne man kun skrev, og hæders støtte galgen blev. De bøjede sig hver en fri, erbødet, mens han gik forbi, og orle lagt ved lærkens slag. Den stod bekranset næste dag. Jeg satte mig på støtten lidt, og sang mit friheds kvirvit. Eko, kvirvit, fuglen. Ak, er min frihedssang ej mere? Eko, ej mere. En skikkelig mand. At være behar. Her er allerede sådan en kvirkeleren og kvideren med spurve og lærker. Alt det fuglerak, hvor herre lader skabe, kommer straks og giver vores besøg. Nu kan de da snart få lidt i skrotten igen. Nu sommeren kommer, hvor det ellers er et dejligt vejr. En kritiker. Herre forfatter, Gud bevar os, hvad tænker de på? At lade sådan en person komme ind her, er det orden? Er det logik? Hvad skal denne skikkelige mand i frihedsmåneden? Forfatteren. Det er just en poetisk frihed. Kritikeren. Vil de bare se at få ham ud, eller skal jeg lære dem begge to? Den skikkelige mand. Hvad? Få mig ud? Har jeg ikke lov til at spacere i april måned? Jeg fornærmer ingen, og jeg skylder, gudskelov, heller ingen noget. Kritikeren. Jeg skal rive ham ned i kritikerne. Den skikkelige mand. Kom han mig ikke så, for jeg har en søstersøn, der skal op til første eksamen næste år, og han har allerede længe skrevet den ene og den anden en X for et U i bladene, men uden navn. Det er en fandens dreng. Tag han sig i agt for ham. Forfatteren. Åh Gud, mine herrer, de sætter mig i den største forskrækkelse. Kom dog ikke op at slås. Kritikeren. Vil de forbyde os det? Hvad vil de med deres skikkelige mand her? Er de ikke selv skyld i det hele? Nu vil jeg banke ham. Forfatteren. Ja, Gud bevar os. Det er jo frihedens måned. Trækker sig tilbage. En ung maler kommer med sin mappe og sine tegneredskaber. Den friske, grønne eng med sine damme. Den knuppede brune skov. Den åbne sø. Og skyerne ved firmamentets ramme, der i en violetblå tåge dø. Dem maler jeg. De bliver mit eje. Han sætter sig på en sten under træet. Smukt hæver sig det lille fiskerleje. Se, garnet hænger udspændt højt ved strand. Her ligger båden trukket op på land, og græsset under den, for solen skjult, står højt og tykt, men det er grønligt gult. To småbørn leger foran huset hist, med tørre pinde og en bøgekvist. De plantede dem en have smukt i solen, mens bedstemoder her i lænestolen må tage plads og lege med de små, de som to mundre vårens alfer stå. Ved vintrens sne, hvor mangt et minde hviler, ømt til de kære små den gamle smiler. Vandringsmanden. Hvor festligt klinger over bundens vang, fra kirketårnet klokkens dybe klang, mens havet bølger synge dem fra stranden.
Hør, det er påske. Kristus er opstanden. Bølgerne. Sæt dig her på stenen ved det brune tang. Vi skal dig fortælle mange havfruesang. Dybt, så dybt dernede, på den våde grund. Bygge havets piger under Øresund. Der er smukke blomster. Tangen er så grøn. Og som søens liljer er den havfrue skøn. Tit i sommernatten hun fra dybet går, leger da heroppe med sit lange hår. Hver april hun bringer under bølgesang Danmark frihedskransen af sit grønne tang. Og mens vinterkysten blomstrer smukt igen, synger Danmarks frelse ved Niels Ebbesen. Synger Britens skændsel og hans fugle smil, mens hun skænker Danmark kransen for april.